Goddag, jeg hedder jungledyret Hugo, og jeg er bare en jungledyr, der er bare gul. Og jeg elsker at spise skrald. Og jeg elsker at spise bananer. Du var bare også med, at der snakkede. Vi snød jer. Fordi nu er sommeren endelig kommet. Og vi har ferie. Og når det er sådan, at sommeren er kommet, så kan man komme op i parken. Hvor det er så, at man kan prøve mega mange fede ting. Ja, yeah! Man kan gå i zoo'en og kigge på alle mulige seje dyr, og man kan også være dyrepasserens hjælper. Ja, yeah, og man kan se Hugo shows. Og man kan se pirat shows. Og man kan gå i piratskole. Ja, yeah, og man kan prøve alle vores piratforlystelser. Ja. Yeah. Og alle de andre forrystelser. Møde nogle blomsterpiger og se på blomster. Og få lavet ansigtsmaling af blomsterpigerne. Ja. Og tage tegninger ind i blomsterhytten. Og man kan alt muligt vildt. Og nede på feriecenteret, der kan man komme ned i det mega seje nye Hugo Badeland. Yeah! Og der kan man prøve alle vandrutsjebanerne. Eller også, så kan man gå ud og lege alle, på alle vores legepladser og bare have det mega sjovt derude. Ja, yeah. Eller man kan se morgengymnastik med Ida og Sig og Sak. Ja. Yeah. Eller godnatshow med mig og Rita. Ja, yeah, så kan man komme ned og lave snurbrød nede ved bunden, når man har set godnatshow. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Og bowle og skyde med laserpistoler. Det er nemlig rigtigt. Og man kan også komme til havfruesvømning. Og i badelandet, der er så mange ting, man kan lave. Ja, yeah, ja. Yeah. Og der er fedt. Men, og hvis det er sådan, at man er på ferie heroppe, så kan man få lov til at prøve begge ting. Woohoo! Fordi, at så har, hvis man bare lige skal lave lidt nede på feriesandet, og skyde lige med laserpistoler. Okay, så går jeg bare lige op og ser Hugo Show. Okay, så går jeg lige ned og prøver at se Monkey Mystic med Stik og Sak. Man kan også lige så meget, man har lyst til. Og man kan bare gå frem og tilbage og frem og tilbage, hvis man er på ferie herinde i Jesper Hus. Ja. Og det er så sejt. Og vi glæder os så meget til at se jer heroppe. Og I skal huske at følge med på vores YouTube-kanal her over sommeren. For der sker nok noget mystisk. Så husk at følge med. God sommer. Hej, hej. Vi ses. Håber, jeg kommer til at skrive en autograf til jer. Ja, også mig. Hej. Hej, hej. Kan du have min autograf, Rødspætte? Nej, ellers tak. Hej, jeg hedder Rita. Jeg hedder Hugo. Sådan lider jeg overhovedet ikke. Jo, du gør. Jeg lider sådan her. Nej, du lider Rita, sådan hun her. Rita, hun lider sådan her! Okay, Rita, hun lider overhovedet ligesom ikke sådan der. Skal jeg prøve at snakke ligesom dig? Okay, prøv det. Okay, prøv det. Sådan snakker jeg overhovedet jo. Ikke. Nej. Sådan snakker jeg overhovedet ikke. Ved du, det gør jeg da overhovedet ikke? Lad være med det der! Det er bare sådan, rødt bæde. Du er så travlig.